par lange underhøler. Jo, du passer. Jo, de har smidt deres rygmærker, og vi har ikke nogen bander i den her by, men det har vi. Og jo, de bliver stadigvæk overfaldet, og de bliver stadigvæk afpresset hver eneste måned. Og så længe at der er hjemløse, der bliver overfaldet ud over kommunens åbningstid, så bliver vi nødt til at handle. Jeg kan ikke stå og se på, at der er folk, der kan ringe til mig midt om aftenen eller først på natten, der står på en restplads på Middelfartvej og har fået tæsk og fået ryddet alle deres ejendel, og så ikke reagere på det. Nu gør Projekt Husvild jo et fantastisk flot stykke arbejde blandt de udsatte. Så har de jo også involveret sig i hele den her kamp mod bander og hjælpe nogle af de mest udsatte, og det er jo altså ekstremt prisværdigt og anerkendelsesværdigt. Den lille frivillige hjælpeorganisation Projekt Husvild, der siden 2011 har arbejdet med at hjælpe socialt udsatte, hjemløse og misbrugere, der lever deres liv på gaden i Odense, er begyndt selv at føle sig hjemløse og husvilde. Vi vil gerne have et lokale, hvor vi kan komme til 24-7. Fordi når nogle af vores brugere bliver overfaldet af banderne, de gør det desværre ikke i åbningstiden. Og det skal være lokaler, der er nemme at komme til. Det skal være lokaler, som vi ikke skal dele med en pensionistforening eller lejestue for dagplejemødre, men hvor vi kan komme til at hjælpe de her brugere videre. Som det er nu, så er vi jo nødt til at tage dem hjem til os selv, og det kan vi simpelthen ikke leve med mere. Det kan fandme ikke passe. Og I skal egentlig rette spørgsmålet til By- og Kulturforvaltningen, som egentlig har opgaven med at skaffe det her lokale. Jamen, vi har haft rigtig travlt her i afdelingen. Vi har haft nogle reduktioner på nogle stillinger igennem efteråret, og vi har nogle ubesatte stillinger, så derfor så har vi været, hvad skal man sige, lidt nede på manpoweren. Vi er i gang med opgaven nu. Vi har kontakt med Husvild. Ja. Og der har jeg selvfølgelig en masse dyner, der passer. Ja, det var det. Men jeg har dyner, og jeg har også det vil jeg meget puder og sengetøj. Husvild har i mange år primært haft fokus på at finde tøj, fodtøj og andre fornødenheder, som de har delt ud på jævnlige rundture til de udsattes helligsteder. Jeg har fået støvler og sutsko. Ja. Så. Og gode sko er vigtige, eller hvad? Det er meget vigtigt, når man går på gaden. Husvild har også i samarbejde med andre organiseret større halvårlige uddelinger sommer og vinter. Klippet her fra Kongens Have, vinteren 2015. Vi har fået en masse donationer fra en masse firmaer. Og Lebok er så med for femte gang med 250 støvler og jakker og tøj til folket. Og så har vi jo så fået spejderne med os, som selv kontaktede os og har samlet en hel masse ind selv. Der, hvor jeg har lært Projekt Husvild at kende, det er den kamp, som vi har påtaget os her uden at tage mod banderne. Og tage mod den måde, som at de sidder på nakken af mange byens udsatte hver dag. Vi står sammen i kampen mod banderne. Og det betyder også, at de skal regne med, at tror banderne jer, så tror de hele byen. Men da det for et par år siden kom frem, hvordan udsatte misbrugere blev chikaneret og afpresset af kriminelle bander, som Black Army, så valgte Husvild og Isabella også at bruge deres tid og ressourcer på at hjælpe og beskytte nogle af de udsatte, der kom under ekstra pres, fordi de havde anmeldt banderne til politiet. De trak mig til side, og så troede de mig med, at jeg skulle sælge for dem, og alt muligt ved sexholdet for dem, så blev jeg stukket ned, og jeg fik tæsk, og ja. Og så gik jeg baglås, og så gjorde jeg min borgerpligt, og så meldte jeg det. Sagde hjemløs Nikolaj Hansen i efteråret 2017, hvor Husvild havde hjulpet ham i skjul, da han skulle vidne i en retssag mod medlemmer af Black Army. Derfor er vinderen af holdspilleren 2017 meget fortjent Projekt Husvild. En indsats, der gav Husvild lokalpolitisk anerkendelse, og en af Odense Kommunes ildsjælepriser samme år. Meget, meget symbolisk til Madiarne, fordi det her handler meget om kærlighed til andre mennesker, og især de mennesker, der er det svagest. Nu gør Projekt Husvild jo et fantastisk flot stykke arbejde blandt de udsatte, og som jo startede med tøjuddelinger og så videre, som de stadigvæk gør, og det gør de rigtig godt.
så har de jo også involveret sig i hele den her kamp mod bander og hjælpe nogle af de mest udsatte. Og det er jo altså ekstremt prisværdigt og anerkendelsesværdigt. Og det er en supplement til den kommunale indsats og den politimæssige indsats. Nu blev Rom jo som bekendt ikke bygget på en dag. Ting tager tid, og nogle gange så tager de også alt for lang tid, hvis man spørger mig. Siger socialrådmand Brian Dybro, der påskynder, at projekt Husvild påtager sig en del af en opgave, der bør, og også bliver varetaget af kommunen og politiet. Jeg synes, det er godt, hvis der er nogle udsatte, der har stor tillid til projekt Husvild, og dem, som gør et kæmpe stykke arbejde der. Det er også sådan, at vi har et formaliseret samarbejde med Husvild, hvor vi mødes jævnligt med dem. Jeg holder også møde med dem, og de har en direkte adgang til kommunens folk på det her område, og også på chefniveau, og også på rådmandsniveau. Og derudover så har vi faktisk også et budget for lige afsat penge til at støtte deres indsats. Så jeg synes, vi som kommune gør rigtig meget for at have et godt samarbejde med Husvild. Jeg går lige til der fedt, så her, hvor man snakker der, og der står der rød. Men selvom Odense Kommune de seneste år har opprioriteret deres indsatser, når det handler om socialt udsatte misbrugere, der lever deres liv på gaden, så oplever man stadig hos projekt Husvild, at de som frivillige løser problemer, som de kommunale systemer ikke kan, og at de derfor som en lille hjælpeorganisation uden de store økonomiske midler, kunne bruge noget kommunal hjælp til blandt andet egne og egnede lokaler. Hvor skal jeg henvende dem til om natten? Hvor skal jeg sende et menneske, der står og splitter hans hjørne hen? Nej, jeg synes, det er krænkende nok for det her menneske, det har oplevet. Og et eller andet sted, så vil jeg ikke sende dem videre i systemet, før de har fået noget tøj og noget hjælp. Vi har jo prøvet på at spørge om hjælp, men den er bare svær at få, ikke også? Kan det overhovedet passe, at der ikke er nogen lokaler til den her forening? Nej, det kan fandme ikke passe. Og I skal egentlig rette spørgsmålet til By- og Kulturforvaltningen, som egentlig har opgaven med at skaffe det her lokale. Det er jo sådan, vi har fordelt opgaverne her i kommunen. Jeg synes, det er gået alt for langsomt med at finde nogle passende lokaler, både til Husvild, men også til Recovery Bull og Lysets Venner, som skal have et sted, hvor de kan være, og det skal vi finde. Vi skal selvfølgelig have fundet et godt sted til dem, som er passende i forhold til, hvad der er af, hvad skal man sige, de faciliteter, hvad er det, der skal til, for at de kan fungere. Så det skal vi have kigget lidt på, og det går der selvfølgelig noget tid med. Vi har rigtig mange opgaver i afdelingen. Vi understøtter jo sådan set velfærden for hele Odense Kommune, og det har vi rigtig mange opgaver med. Og så skal vi have fundet det rigtige sted, som de også kan tilgå, og de skal også kunne tilgå det 24 timer i døgnet også. Så der er nogle udfordringer i det, og det skal vi have kigget på. Siger afdelingsleder i By- og Kulturforvaltningen, Henrik Litau Jensen, der ikke vil love hvornår, men er der nu forhåbentlig skulle være udsigt til lokaler til Husvild. Hvor lang tid går det, før den her forening får nogle lokaler? Ja, som sagt, så har vi dialog med dem, og vi er også i gang med at kigge på sagen. Så jeg kan ikke sådan sætte tid på, hvornår vi er færdige, men der er dialog med dem, og vi er begyndt at kigge på sagen. Så vi skal nok få det løst. Okay, så det vil sige, at der sker noget nu? Ja, det gør det. Er kun til gadesoveren, så derfor har vi en mængde trailer. Vi har ikke fået så mange. Men der er en til dig. Altid. Ikke også? Jeg synes, at det er en opgave, som vi ikke kan sidde og overhøre. Vi kan ikke tillade, at der er nogen, der behandler vores svageste på den her måde, uden at der er nogen, der reagerer. Og der er øjensynligt ikke andre, der reagerer end vores forening eller os. Så derfor kan jeg ikke holde op. Jeg kan ikke vende blikket væk og sige, at det er sgu bare ærgerligt. Sådan er jeg ikke som menneske.